åbne de her packs Team of the Year, men nu åbner vi nu, fordi at jeg har lavet et nyt hold. Og så vi rammer 100.000 point til Team of the Year alligevel. Så se hvad der sker. Vi åbner bare. Ikke? Hvis du pakker en icon, ja. Jeg har ikke pakket en icon i år. Jeg har legit ikke pakket en icon i år, så det er jo fucked up. Okay, vores gode ven fandt det bacon i sig. Okay. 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 Vi kører. Det er 46 bags. 46 bags. Vi optager selvfølgelig. Hvad fanden er trample packs? Altså, der er også nogen, der er untradable. Er det, du mener? Tradable packs? Trample packs. Vi kører. Kom så. Vi kører. Vil du rate dit hold? Jeg kan godt rate dit hold for en 10'er, Frederico. Efter de packs, den. Men jeg fik Netvid. Nej, jeg fik ikke Netvid. Gå ind og tjek en video. Gå ind og tjek videoen. Nej. Jeg fik ikke Netvid. Nej, slet ikke. Vi kører. Kom så. Skal vi have en stor en? Det var den bedste trailer, vi har fået i år. Jeg tror, i starten fik jeg Sarla inden for ham. Mod på drengen tirsdag nat. Det er, hvad det er. Mildheden. Ja, men vi pakker. Altså, vi skulle have gemt det i timen, ja, men nu er vi der. Den er untradable, den her. Så der skal vi se, hvad der er. Okay. Kan jeg ikke række? Og realspiller er også okay lige nu. Og jeg spiller også okay lige nu. Nej. Så livestream. Okay, hvorfor spørger du så, Philip? Okay. Mertens. Tradable Mertens. Okay, stort. Tradable Mertens, ikke dårligt. Luke de Jong, han er jo bomber i han er jo bomber i Barca. Kom nu, baby, med den store missekat. Hvad er det her? Østrig? Okay, aldrig bare det fint. Nej, Silen, niveauet sin, ikke? Okay, Lincoln her. Ja, han er kunne ikke se ham her. Aldrig bare det fint nok til Real Team, det er langsomt. Vi har jo også Pepe. Vi kan jo køre Pepe i Real Team. Pepe. De Jong er verdens hurtigste. Han bomber den i Barca PT nu. Pepe, han er psykos. Okay. Arnold op. Diego Lopez. Ikke dårligt. Hvad sker der for Caps Spain? Er det smart? Så kommer der en stor miss. Det er ikke meget stort, der kommer lige nu. Pepe flashback kunne være legs. Ja, ikke? Kunne være legs. West Ham. Trøjerne selv er faktisk godt, ikke det? Så skal vi se, hvor trøjerne selv lidt i oven. Har vi topshooten? Vi åbner packs, ja. Ja, det er fint. Hvorfor har Barca 2 De Jong? Er det smart? Det er smart. Ramos kunne være stor. Ej, vi skal ikke Ramos. Hvad er det her? Ui, og Berardi. Okay, udmærket. Den går vel. Det er vel 20.000. Er det ikke det? Det er jo 20.000. Er det ikke det? 20-agtigt. Fint nok. Det kunne være værre. Vi gemmer lige de der spillere her. De der to også. Godt nok. Vi har 100 K-packs også. Der skal være noget stort i. Rare players pack. Stod der. Kom så. Hvad er der? Hvad har vi så? Hvad er det her? Okay, Zlatan. Zlatan. Ja. Du mærker, de to røde. Nej, Emil. Altså. Det her, det er en 100 K-pack. Går der spars, jeg ved det. Det her, det er en 100 K-pack. Så nu kan vi realtime, og nu kan vi realtime resten af året, ikke? Mindre der selvfølgelig skal en syn, ikke? Hvad skal vi have i den her pack? Altså, hvis vi bare skal have noget dårligt, ikke? Noget dårligt, jamen en Varane er fin nok, Couture-agtigt, du ved. Lad os få en eller anden real miss. Lad os få en real miss. Mindre det selvfølgelig er en icon, ikke? Mbappé. Hvad er det her? Mbappé. Det er løgn, det er Mbappé. Det er Zidane. Det er...
det fik jeg. Zidane selvfølgelig... ja. 100 kroner bag går der... Ui, dårlig 100 kroner bag. Shit, 100 kroner bag. Shit, 100 kroner bag. Shit. Mega pack. Nu kommer mega pack. Det er en stor pack, der. Mega pack. Oi. Hvad er det her? Det er han, der er nødvendigvis det dårligt. Det er dårligt her. Shit, det er dårligt. Ærgerligt. Men okay, det er, hvad det er. Vi gemmer dem lige her, så kan de komme op senere ved lejligheden. Okay, vi gemmer alle de der kort også. De kan godt bruges til noget. Væk med den der celebration. Den er væk. Fint nok. Hvor er det videre? Ej, hvor er det ærgerligt. Vi har stadig flere megapacks. Rare megapack. Det er stort. Megapack, vi kører. Hvad er det her? Det er ikke overgået, hvad? Holland. Det er selvfølgelig Van Dijk. Det er Brik. Ikke en stor stødning. Jeg kunne godt være lidt bedre, må man sige. Injuries ud, ikke? Ikke med de der ud. Ham der også ud. Fint. Arle baby, ikke? Men det er lige opvarmende team of the year nu. Og så får vi skrabet nogle packs sammen, ikke? Så får vi skrabet nogle packs sammen. Så bliver det ikke så mange, men det er fint nok. Ikke? LB her. Gochabobajubba. Guerrero. Og den er untradeable, den her. Den er untradeable. Så der skal vi lige ud med ham her. Ud med ham her. Og Sentinel skal også ud, når den er untradeable. Og de her skal også ud. Er du untradeable? Jeg åbner flere penge, ja. Du kan se den. Det er min seneste video, Marco. Det er min seneste video, du kan se. Bare gå ind og se den. Så lyst. Den er ikke særlig lang. 5 minutter eller sådan noget. Ja, altså, jeg åbnede for en anden, ikke? Jeg åbnede for sinden. Nej, det er altså, hvis du skal omvende en, så skal du fyre den 50'er eller et eller andet wallpaper, du ved. Så kan vi være der, ikke? Det er jo ikke det, du bare siger, okay, så skal du ligesom, hvis man virkelig skal tilbage, så skal man lige, du ved, så investerer man lige en lille mis, ikke? Ja, men det er kun 5 sekunder spam, det synes jeg meget godt, så man ikke kan spamme, ikke? Det synes jeg meget godt med langsomt tilstand, fordi folk går helt væk, ikke? Jeg kan se derude, jeg fokuserer ikke på, hvad andre misser laver. Okay, Morata, stor til en ting med. Jeg fokuserer ikke på, hvad nogen andre laver overhovedet. Jeg fokuserer bare på min egen FIFA-smerte hver eneste dag. Jeg fokuserer på min egen FIFA-smerte hver dag, og det er rigeligt. Den er stor nok. Min FIFA-smerte er stor nok. Rare Megapack går der så komme nu, seriøst. Men okay, det havde ikke været nogen timer fordi alligevel. Hvad er det her? Spanien, det er jo aldrig godt. Det er Busquets. Hvad så, Gauti? Okay, Vinicius. De reagerer til mig. Det er ikke dårligt. Ærgerligt. Og så en lånepakke, det er jo stort, jo. Lånepakke, det er jo varmt, ikke? Lånepakke, det er varmt, tider. Okay, vi har stadig nogle packs. Jeg ved ikke om der er flere store packs, men nu ser vi. Ja, han er lækker. Han er lækker, Scram. Han er også hurtig i misen, ikke? Dumfries. Okay. Untradeable. Okay. Spanien. 99 pace. Det er standarden tirsdag nat. Hvad er det her? Østrig. Er det godt? Alaba. Bebe. Sammen med... Okay, Benzema flashback. Okay, ikke dårligt. Ja, det er lidt meta, ikke? Det er rigtigt, det er lidt. Benzema flashback lige nu. Er ikke dårligt, jo. Ja. Men jeg er ligeglad i min. Altså, hvis man sidder og sviner og troller i chatten, så kan man bare ikke være en del af hyggen. Så må man se streamen uden at kunne skrive. Det er også fint nok. Eller så må du lave en fake account, der hedder Hapsetrol eller andet, så må du skrive under den account, ikke? Det kan du også gøre, jo. Hvis man gerne vil være en del af hyggen, jamen så skruer man op for hyggen. Hvis man ikke vil hygge, så skruer man bare op for lorten, ikke? Så hygger man ikke. Man bestemmer det. Det er ikke så svært. Det kan godt være svært, hvis man ikke er så gammel, når man connecter. Ja, det er sindens, Marco. Det er hans. Det er ikke mit.
Det er ikke vildt. Shit, den er lort pakket, skuddes. Fabianski en tirsdag nat. Er det godt? Ikke så godt. Jeg laver ikke player pick. Det koster 800.000. Jeg har ikke, jeg kan se, jeg har 67.000 coins. Og så lavede man hapset, tror jeg. Okay. Jamen, det er fint nok. Altså, det er ikke så svært at køre god stil. Det er ikke så svært. Gennem i paratien siger, at det er en god idé. Ja, hvor er det her? Og det er lånheden. Ja, men vi gemmer den ikke. Vi gemmer den ikke til Team 4 nu. Nu åbner vi bare nu. Og ja, det er hvad det er. Og det, er lige, det der med at gemme Team 4, chancen er så lille for at få en Team 4 alligevel, ikke? Det er det on-trader på, tror jeg. Chancen er så lille alligevel, så det er jo whatever. De må lige have til til, at det var, jeg skal ikke sove, nej. Ja, vi åbner bare nu, Silas. Vi skal lige, det er Pies mormor. Vi skal jo være klar til, vi åbner pakken. Ikke caps, går der. Vi åbner pakken, fordi at vi skal spille Weekend League, og ellers så kommer jeg ikke til at, jeg kommer ikke til at få et hold, hvis vi ikke er klar til Weekend League. Skal vi gennem det her? Jamen altså, jeg skal spille Weekend League på fredag og så videre, så jeg bliver nødt til at have et hold, jo. Jeg havde kun én million coins, jo. Fordi vi har lavet tre, eller to Icon Packs, det er jo fucking dyrt, ikke? Så ja, vi åbner bare nu. Og det sådan set lige meget. Hvad er det her? Og Navas! Navas til Real-teamet. Hans far har spillet Real, jo. Far går og leger, han er i Tivoli. Kan det jo lækkert. Siden hjem fredag. Ja. Men nu er vi her. Nu er vi bare. Navas? Ja, men jeg skal lige sælge Navas. Fordi jeg køber kontorer alligevel. Men så vi sælger bare. Men det var ikke dårligt at pakke i Narvas, det er jeg tilfreds med. Shit, man, Scram, det er over to år siden alligevel, Scram. Det er over to år siden. Shit, man. Attacker så fredag, okay. Jamen, så er det jo fredag, at der er stor lækkerhed på fredag. Okay. Oh, det er 25. Det er 81 gange før. Det er 81, det her. Suarez, og jeg troede det var Messi. Fuck, jeg troede det var Messi. Jeg troede lige, det var on-trader på Messi. Shit, man. Ui. Det er on-trader, det er den der player mist der. Det var den der, jeg lavede for, ja, det er on-trader på mist. Det var den der, jeg lavede for Iconswaps. Ui, det var ærgerligt. Jeg troede det var Messi. Ligger. Hygge bare lige at sænge sig med. Ja, det er meget hyggeligt. Okay, så er der tre attackers her. Tre attackers, player pick. 83 plus. Det kan jo være Ronaldo lige her, jo. Jeg har brug for Ronaldo. Bale to Weekend League. Ja, okay. Det kan være R9, det kan være Cristiano Ronaldo, jo. Okay. Spanien er dårligt. Moreno, gutters. Moreno. Kom så. 81 plus. Ronaldo. MVP. Et eller andet. Neymar. Et eller andet dårligt. Hvad er det her? Holland. Nej. Holland. Og en tradable hold og Cavani-boden. Men okay, vi kan bruge den i SBC. Så det er jo fint. Det er, hvad det er. Okay, Holland. Det skal bruges i Rekkenbergs. Og så har vi her. Defenders lige her. Altså, Varane lige nu. Hvad koster Varane lige nu? Hvad koster Varane? Ej, så er det ikke en stor minst. Holland. Det er lækker på TikTok.
Nå har vi stået. Bang, vi to misser. Okay, hvad har vi nu? Okay, vi har flere defenders. Kom nu, målmand. Okay, Courtois lige her. Courtois lige her. Hakimi. Nej, hvad? Det er lort, eller? Skidt. Sommer til det er, nu har vi set. Jumbo Premium Gold. Nej, hvad? Smart. Lakaka, det var også lækkert i gamle dage. Lakaka var også lækkert i gamle dage, det var ikke helt dårligt. Okay, Rice. Tivoli er over to år siden, skal han. Det er lige ved sygt, ikke? Over to år. Er det sådan? Sverige var over tre år siden, skal han. Hvad er det her? Hey. Jeg har spillet med Varane draft, jeg synes faktisk, at han føles virkelig dårlig. Tror du ikke, Varane fortryder at forlod Real? Altså, det er jo en chance, når man forlader noget, at det så går dårligt jo. Man håber selvfølgelig, det kommer til at connecte. Og vi hygger stadig. Kun 10 packs tilbage. Det var de 10 of the year packs. Der er ikke noget godt her. Nej. Det kan være Prime Man i jo. Nej. Det kan være Prime Man i, Nikolas. Det kan det jo være, jo. Det kan Prime Man i. 9 packs tilbage. Jeg gider ikke unban alle dine accounts. Jeg kan unban én, den du skal være på. Hvis du kan opføre dig ordentligt. Ikke? Men når man kommer ind, og så man har en masse gutter med, og man bare sidder og troller i chatten, det er altså... Jeg forstår ikke det sjove. Og Drake laver stemningsrapport. Om jeg er ludomanen? Ej, det er, jeg kan godt styre det. Det ved, jeg kan godt styre det. Det ved, jeg kan godt styre det. Men jeg har da nogle ludomaninske, hvad fanden hedder, tendenser. Ja. Ja, det har jeg, men jeg kan godt styre det, du ved. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Jeg kan godt styre det, du ved. Det kan jeg godt. Altså, jeg kan godt styre det, du ved. Hvis jeg var givet ludoman nu, så havde jeg bare fået 1.4 points ind nu og tabt den. Det gør jeg jo ikke, jo. Hvad? Ja. Det er inde på slots. Odds op snart? Nej, vi odds under EM. Og det er langt siden, og så udelukker jeg mig selv. Jeg udelukker mig selv fra Mr. Green i 5 år. Efter jeg tabte... Efter jeg tabte Frankrig Portugal bettet. Stemningsrapport. Okay, hvad så? MVP? Varane? Ja, ja, ja! Hvor lækkert! Woo! Det er godt. Selvom man ikke sælger så meget, så er det fint nok at lige få dem til realtemaet, jo. Det er jo fint nok, jo. Det er jo glemrende. Det er jo fint realtemaet. Det er godt. Det er da fint. Han føles lidt langsomt, men det er han jo ikke. Det er da fint nok. Ej, nej, så stor er den heller ikke, jo. Hvis Discorden selv er der, hvad skriver du hvad? Discorden til hvad? Det er fint nok, det der. Men shit, han er færdig i pris også, ikke? Men fint. Tak til Varen. Det var godt, det der. Det var ikke dårligt. Det er fint til at tjene. Fint. Så skal vi have Militao og Varane. Det er jo fint nok, ikke? Militao og Varane, det er jo fint nok, ikke? Det er ikke noget stort, det her. Thumb til Varane. 20 kroner, vi tager og snakker. Nej, vi snakker ikke på Discord, sinden. Ikke på streamen, jo. Vi skal ikke snakke på Discord, jo. Det er for farligt. Militao? Ja, han er sgu da giga.
Vi har kun 5 packs tilbage. Håber jeg det her? Og vi har en 100 go back. Skal vi åbne 100? Okay, det er 100 go back den her. Skal vi åbne 100 go backen? Hvorfor? Jeg skal ikke snakke med folk. Jeg skal ikke snakke med folk. Det har jeg bare ikke lyst til. Kan vi ikke en af Vinis syge kort senere? Hvis vi har råd, så jo. Okay, nu ser vi. Vi åbner den her mistekat. 100 go packen. Vent med den. Okay. 100 til sidst. Okay. 100 går til sidst. Okay. Okay. Hvorfor er det farligt? Fordi jeg synes, jeg siger noget dårligt. Jeg skal ikke snakke med nogen, så er der regnet. Næste gang vi er i en vejl... nej, vi gemmer ikke Team 4. Der var alligevel ikke pakket nogen Team 4 i det her. Drengene er de bedste scorer, de kan. Underhøj, jamen det gør jeg nok ikke. Optager du, hvor mange der er åbnet? Ja, altså vi jeg optager helt, altså alle de her packs her kommer på YouTube, hvis man har lyst til at se dem, ja. Hov, er det her taskobag, det her? Sådan. Og knap ved. Drenge er de bedste. Jeg forstår ikke. Det er nogle dårlige packs, gutters. Det er meget dårligt. Det her, det skulle da rap. Det skulle da 50 k-pack. Var det, jeg fik i går i draftsangen? Kom nu med den. 50 k-pack og 100 k-packen. Marcelo, er det går ikke. Hvad er det her for noget? Det er jo det går ikke amok, jo. Okay, Hazard til realtimeret, fint nok. Bare lige få en dårlig ind. Emil, næste gang du skriver et meme i chatten, så får du permanent Emil. Okay? Næste gang du memer chatten, Emil, så får du permanent. Ikke andet, Emil. Du memer for meget i chatten, og det er jo dumt, ikke? Det er dumt, Emil. Og gør det, når du opfører dårligt. Det er derfor, du ryger ud, ikke? 100k-packen, den sidste. Ja, til dig, ja. Du skriver dårlig meme på kanalen. Er det Ernie? Okay. Hvor er det min? Vi kører. 100k-packen. 100k-packen, det er nu. Det er bare mere. Nej, baba. Og så Marquinhos ind i pakken. Marquinhos inform ind i pakken. Nej. GG's, baba. GG's. Det var Icon-pakken, gutters. Hov, det var Icon-pakken. Så er det 100 points? Jamen ikke lige nu, jo vel? For fredag er det 100 points. Hvis de kommer ud. Det var, hvad det var, gutters. Arsenal-temaet. Kub af Kubo. Nå, GG's, gutters. Sådan ser det ud. Vi åbner alle packsene. Vi fik ikke noget lækkert. Hvor var det her? Hvor var pungepacksene? Og lige at smage på pungepacks? Det gør vi selvfølgelig ikke. Vi åbnede før... Udenfor Team 4, men der havde ikke været en Team 4 en af de der. Det havde der ikke, vel? Husk at like videoen, hvis du er varm i kæften, baby.